Ikke noget. Ikke noget? Ikke noget. Tror ikke på. Hvad tror du så på? Hvad? Robin, sig fisk! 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 Nej! Fisk! Fisk! Øl! Okay. Det er ikke noget, det lyder, øl? Det lyder fucked. Øl! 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 Der er ikke nogen technical launcher med Pixelmon. Nej. Det må I selv, det må I selv installere, folkens. Det er ikke så, det er ikke så kompliceret. It's not that complicated. It's not that complicated. Åh, ja, fucking, prøv så. Det værste er, har du bemærket, vi har næsten 700, vi har næsten 500 view, eller 800 views nu, ikke? Og vi har altså ikke været i gang i så lang tid. Halvanden time har vi været i gang med det? Okay, det er faktisk ret lang tid efter. Det er faktisk gået ret hurtigt. Jeg føler ikke engang, vi har siddet og spillet 10 minutter. Nej, jeg synes ikke, vi har været i gang super længe. Måske en halv time. Det føles som. Ja, det føles ikke som så lang tid. Jeg sad også bare og tænkte, jeg var lige ved at sige, fordi lige for kort tid siden, da jeg kiggede, der havde vi kun været i gang i en time. Så jeg tænkte, det er ikke ret lang tid, men det har faktisk allerede blevet ret lang tid. Men det er da sådan, det er sjovt spil. Bestemt. I'm a diamond hammer. Du skulle bare lige tage synge sangen. Hvad for noget? Og diamonds? Mm. Diamond hammer. Diamonds in the sky. Ui! Charmander! Jeg smadrede lige en manky. Jeg smadrede også den der manky, der var inde i vores hus, der hele tiden var sådan en bitch. Don't be a bitch, bitch! Don't be a bitch. Don't be a bitch about it! Den smadrer mig bare ikke. For helvede! Det der lortesystem med, så begynder den lige pludselig at smadre mig først, før jeg smadrer den. Det kaldes speed stat. Det er sat med i orden. Pokémon, det er overrated. Pixelmon er overrated. Jeg kan lave en til Fireball. Hvem skal bruge det til? Stream hele natten. I tænk på, at det skal uploades bagefter. Nej, vi skal ikke stream hele natten. Det ved godt nok ende dårligt. Jeg tænker... Så ender vi altså sådan noget. nej, det er der face, skal jeg ikke lave. Det er ikke dumme idé. Jeg tænker, at vi faktisk står inden for et halvanden time. Halvanden time? Mm. Ja, okay, det er fint. Jeg tror, du sagde, at vi stopper inden for 10 minutter, så ikke, Hvordan fanden kan du tage 10 minutter, når du så lige satte halvanden time? What the fuck? Nu står vi lige og snakker om, der er 700 eller andet, nu er der 709. Jamen, det er Twitch. Det er ikke simpelthen ikke følge med. Fuck, de går ind og ud, hver gang du nævner det. Led i gravel for at finde fossiler. Nå ja, det er rigtigt. Du kan finde fossile på mig nu. Du kan finde de der Kabuto og alle dem der. Jeg håber så Fireballs er brugbare. Du håber dine balls er brugbare? Ja, det gør jeg faktisk. Tre styk. Så har jeg snart nogle på. Nu har jeg snart nogle pokeballs. Åh, jeg smadrer dem. Hvad smadrer du? Alle græstyper. Hvis du kan lave potions egentlig. Du kan lave potion ved at blande wheat, mælk og en glasflaske sammen, så får du potion. Skal jeg blande wheat? Og du kan også lave rare candy. Det er et guldæble. Det er et guldæble, sukker og glowstone dust. Så får du et rare candy. Det kunne selv være rare candy. Du kan være rare candy. Du en fisk. Alle inviteres venner, præcis. Der kommer livestream, eller ikke livestream, der kommer giveaway. Ja. Jeg kan ikke tåle at drikke sådan her. Hvorfor? Bøvs? Så kan jeg bøvse helvedes til. Ja, det er ikke så godt. Det er ulækkert. Mhm. Hvorfor har vi så meget det der fucking pink noget? Man kan ikke bruge det der gule til noget, uden at det bliver blandt sammen med noget. Det er pisse noget. What the fuck? Vi har nok røde. Vi kan lave nogle flere great balls. Great balls. Yes, great balls. Lad os lave nogle flere great balls. Du kan lige få dem her. Hvad for nogle? Har du ikke lavet dem om? Jo, jeg gav også 8, hvor de vil lave om. Bare læg den i den der kiste der. Jeg har en hammer til det. Der er god. Jeg har hammer time! It's hammer time! Ej, vi burde snart kunne få nogle Pokémon'er, fordi nu har vi altså nogle balls. Go with the flow, and such, and this is a beat, can't touch! What? Du kender du godt.
Robin laver giveaway uanset hvad. Nej, nej, nej. Sådan fungerer verden ikke. Noget for noget, okay. Noget for noget. Vi, altså, vores rekord skal slås. I får en lille godhed for det. En lille godbid. Jeg kommer til at sige godhed. I får en godhed for det. En godhed. En god ged. Gummiged. I får en god ged. Tro mig. Gummiged. Gummiged, hop op og ned og hid og tid. What the fuck? Hvorfor ikke? Helt fantastisk, helt fortryndet. Eller hvad det fanden, man tager sin tørn. Når han tager sin tørn. Sådan han. Tørn? Ja, er ikke det, du siger? Tørst. Tørst. Sin tørn. Jeg har altid troet, det var tørn. Tørn? For helvede! Så har jeg gennem hele min Pokémon. Hvad sker der? Hvad sker der? Så går jeg mod en Milk Tank. Det er altid de Milk Tanks der. Milk Tank er fucking irriterende, den healer sig selv hele tiden. I can't take it. You can't attack under anymore. You can't take it anymore. Så, nu har jeg snart nok Great Balls. Du skal lige have nu. Du kan selv være en Great Ball. Ja, ja, hvor er du henne? Hvor er den fakt? And here we go. Jeg vil have en Milk Tank. Har det væk. Nej. Så vil jeg bare kalde for Son of Bobby Bjørn. Jeg gider altså ikke samle flere af de der gule nogen der. Nej, de er gule apricorns. Don't. Just don't. Jeg skal vist derfor Size Safari Zoo. Yeah. Hvad for noget? Man kan også se en Safari Zoo. Safari Zoo. Så. Kan man det? Det er jo det, du bruger Safari Balls til. Jamen, jeg har nemlig Safari Ball. Useless. Hvad fuck er det for en Pokémon? Har jeg det set før. Jeg er ikke fuldt nok med i de senere generationer. Jeg skal have en flyve-Pokémon. Helt ærligt, jeg skal have en flyve-Pokémon. Du kan gerne ud at flyve. Ja. Men hvad hvis vi finder en HM? Forsvinder det, hvis vi bruger? Det tror jeg ikke, det gør. HM's ikke. Jeg ved ikke med TM's. Nej, TM's ikke. Men TM, det er jo ikke fly. Du kan ikke finde TM med fly. I don't know how that works. Kan du ikke? Der var en træner, råber folk. Er det til mig? Nej, det er nok til mig. Shit, ikke form for min vinkel. Nej. HRP. Jeg fandt en sort ind. En sort ind hvad? Fandt du en sort apricorn? Ja. Det skal vi bruge. Den skal du plante. Den har vi brug for. Det var sådan nemt godt at høre. Fordi den kan vi bruge til at lave Ultra Balls med. Der er en Beedrill her. Han er snakket, er det 35? Fuck nu! Hvad sker der for, når man kommer ned i grotter, så er der bare ingen Pokémoner? Det er ikke realistisk. Nej, det virker lidt underligt. Skal jeg begynde at lede i gravel, eller hvad? Du kan prøve. Det virker bare lidt mærkeligt, bare at gå og grave gravel. Okay, når man finder noget. Tryller recepter og giver bjørnene kraft. De får deres styrke fra superkraftens kraft. Superkraftens kraft. Superkraftens kraft. Superkraftens kraft. Jeg er superkraften. Og stolthed giver ejer, og klogskab giver sejr over den ondskab, de kæmper imod. Dunk dunk. Så det er altid husk. Så er der en, der bliver slået hovedet. Dunk dunk. Ja, der er en, der bliver slået hovedet. Don't ask me. Det er bare det, jeg husker. Don't ask me, det vil tage. Dunk dunk. What the fuck? I don't know. Det er fordi lige præcis, når de siger det, så er der en, der bliver slået i hovedet helt vildt hårdt med en stang. Det kan jeg bare huske altid. Dunk dunk. Hvorfor skulle man sige dunk dunk? Hvor nice, det siger dig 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 dig. Dup dup. Dup dup. Dup, dup. Dup. Jeg faktisk lyst til at spille Pokémon. Kom nu! Rand Diglett! Rand Diglett? Ja, jeg har fucking Diglett! Ja! Der var fest på mig! Hvorfor en Diglett? Det er god. Det kunne faktisk være fedt, hvis vi lavede Nuzlocke i det her. Nej! Jo. Det kunne ikke være fedt! Vi fik Teskos Pokémoner hele tiden! Vi ville dø med det samme! Det kunne da være fedt. Bare tabe med det samme. Det er det samme, som spiller hardcore i Minecraft. Det er ikke så. Hey, den Abra! Abra, Kadabra. Abraham Lincoln.
Oh my god, de teleporterer ligesom Enderman. De fucking kunst. Don't be a kund, you kund. Jeg hader ting, der teleporterer rundt. Det er teleporteret! Jeg faldt bare lige slet ikke langt ned. Hey, der er en graveler i en grotte for en gang skyld. Den der abra, der du fandt, den har jeg her. Nej, der er flere abras. Skal man, hvordan bruger man Pokéball? Skal man bare kaste den på? Der står back. Hvis du kæmper mod Pokémon, så kan du gå ind under back, og så kan du kaste den. Du går højreklik og kaste den. Jeg tror også, du kan kaste den på en vild Pokémon, men så kan du ikke damage den. Det er lige meget. Hvad fanden er det her? Der er sådan noget specielt træ, jeg ikke kan smadre. Oh my god, jeg var lige mod en Graveler, så springer den sig selv i luften, og så dør min... Der er sådan en speciel leaf, jeg ikke kan smadre. Eller det kan jeg godt, men det tager lang tid. Leaf? Ja. Du skal mig. Jeg smadrer lige en Geodude. Skal jeg smadre det, eller? Jeg smadrer en Geodude med min nye side dick. Skal jeg smadre det her leaf? Jeg kan ikke se det. Det virker rimelig rare. For det tager lang tid at smadre det, og nej, jeg har aldrig set det før. Du skal mig. 798, Robin! 798? Ja, det der! Hvad fuck er det? Det tager mega lang tid at svare. Er det en Leafstone? Det er Leafstone Shard. Det giver meget mening. Magnemite! Magnemite! Oh, en Rattata! Det er mega fedt, vi hører de der lyde på samme tid. Ja, ikke? Det er meget nice, det er synkt. Der er en Girafarig! Kan du lide dem? Nej. Jeg synes, det er så underligt, jeg er sådan en... den meat spinner! Okay. Jeg tror faktisk godt, jeg vil have en Voltorb. Voltorb. Ortorb. Derp. det værste, jeg kan dræbe den. For jeg har en Diglett. Diglett, go! Diglett, go, you bitch! Magnitude! Dræb den! Jeg blev dræbt. Nu har jeg ikke flere på mig nu. Piss. Jo. Kom nu, fang, kom så. Hvad fanden vil du være fange? Hvad vil du være fange? Yes! Vulpix! Er det fangning? Ja, nu har jeg så kun ild Pokémon'er. Ja, det er så ikke så godt. Det kunne godt være planlagt lidt bedre. Oh my god, jeg kommer til at plante min Apricorn. Jamen, jeg har da en Vulpix alligevel. Ja. Det er da kun cool. Og så har vi en PC, så vi kan jo bare... We gonna catch them all. Har vi PC hver for sig? Ligesom normalt? Ja. Det tror jeg. Jeg tror, de fungerer hver for sig. Det ville være mærkeligt, hvis de ikke gjorde, vil jeg sige. Det ville jeg forvente, de gjorde. Hvad var det, du sagde, Magic har udviklet sig til? Hvad tror du? Gyarados. Ja, okay. Hvad er det er en Ice Boomer. Det er jo en fucking awesome en. Hvad er nu Goldeen bliver til? Sea King. Lord. Eller... det er Sea King, er det ikke? Goldeen. Det er så underligt, de siger det. Hvordan kan de sige det? Præcis. Jeg tror, de sagde blop. Kæft, hvor er det svært at trykke på den fucking dims, når du skal høste dem. De der træer. Pis fucking besværligt at ramme det ordentligt. Jeg skal have de her apricorns. Jeg skal have pokeballsene. I need the balls! Den her vil jeg fandme gerne have. Hvad var det? Jeg tror ikke jeg får den. Kom nu, tag den. Jeg bruger du at fange? PIS! Det var virkelig tæt på. Don't be anxious. PIS! PIS! Nu må du fight! Hvad fangte du? Nå. Første gang jeg ser live. Sidste gang noget jeg ser i sagde farvel. Ikke sjovt. Lidt trist. Oh my god, folkens. Vi er altså 11 fra 800. Det er altså nice. Det er nice, folkens. Humus doesn't say anything anymore. He's silent. Jeg er lige i gang med at fange Pokémon. Det er bare sådan, det var total fokus derovre. Ja! Hvad fangede du? Hvad har du fanget?
Level 26 Pidgeotto. Pidgeotto? Pidgeotto. Ja, Pidgeotto. Ej, jeg er ikke cool nu. Level 26 Pidgeotto. Så du har faktisk en mega højt level nu. Ja. Det er overhældt, eller Robin! Okay. Skal vi kæmpe om det, var? Skal vi prøve? Ja. Jeg tror ikke, der sker noget. Det kan være, vi faktisk får XP af det. Hvilke Pokémon har du? Jeg har en Diglett og en Wartortle. Hey, hvad er Pidgeotto? Hvad er den mod vand? Ingenting. Det er bare normalt. Den har ikke noget specielt over det. Flying og vand har ikke noget med hinanden at gøre. Hvordan bytter man rundt på sine Pokémon? Jeg ved ikke, hvordan du bytter rundt på overdøren af dem faktisk. Jeg tror, du gør det i E. Eller, nej. Åh, du gør det i PC'en herovre. Herovre, PC'en. Jeg tror ikke, hvordan kan du gøre det? Jeg prøver lige at tage en kamp med min Pidgeotto. Pidgeotto. Kunne den? Jeg vil bare lige prøve at kæmpe med den. For se, hvordan den er. Og jeg har lige lavet, jeg har lige lavet 10 Pokeballs. Har jeg lavet fangende? Balls. Gotta catch him on. Da. What? Åh, vi var oppe på 100, men nu er vi nede igen. Jamen, vi nåede det mindste. Men eneste, du kan godt vælge, hvilken Pokémon du vil kaste ud. Ved at trykke på P og O. Ja, O. Okay, skal prøve at kæmpe? Så kan du vælge, hvilken Pokémon du kalder ud som den første. Skal prøve at kæmpe? Okay. Hvad level er din Pokémon i? 23 og 21. Ah, fuck, så bliver det unfair det her. Hvorfor? Jeg har 26, 14 og 10. Go! Lad os prøve. Go. Kast den. Flying is not enabled on this server. You look kicked. For jeg står om på et træ. Nej! Jeg må ikke stå på det træ der. Det kan den ikke lide. Det banner. Off the tree. Okay. Nu. Jeg hellere skynde mig ned. Kast din. Kom her. Ja så. Go. Kast. Kast din. Åh, du har to great balls, stemte der. Åh nej, Pidgeotto. Det værste, du har advantage her, vist. Fordi, min er ground. Og det har advantage over, eller flying har advantage over ground. Hvorfor fanden kan jeg ikke skade dig? Okay, det gør jeg lige. Du skader mig rigtig meget. Jeg dør. Oh no. Awww. Wartortle, go the fuck! Så. Oh for satan! Det gjorde godt, det var godt. Så. Åh, jeg vil på simpelthen at kaste en Pokeball. Hvis jeg kunne fange det, det kunne være så sjovt. Skader dig ikke en skid. Har du set den der vilde Aaron, der bare står der bare og kigger på sådan en. Jeg får level af det. Nice. Og det er nederen. Nu får jeg bare slag. Nu får jeg slag. Jeg kan så tjøre med det dag. Og det, nu er det bare endnu mere fair. Unfair. Det er egentlig mega nice. Det giver nice XP. Ja, udover jeg ikke får en skid ud af det. Du fik ved at dræbe min dæk lidt. Fuck you! Du kan ikke få Master Balls længere, desværre. Det kunne man før i tiden, men der er ikke nogen... Hvad er der sket med træerne? De ændrede farve lige før. Gør det? Ja. Prøv at se en anden ting. En mega fuck ting med de her træer, ikke? Prøv lige mærke der. Der. Prøv at se. What? De er kun én blok høj, så du... Det er nok derfor, de tolererer det som at flyve. Ja, det er derfor, de fucker op, fordi... Du står højere op på den, end den egentlig er, så der er ikke nogen blok under dig, så derfor så flyver du teknisk set. Mega fucked. Sjovt, det ikke lige at tænke. Skal vi lige reklamere for det der Survivor igen? Ja. Folkens, efter livestream skal I så meget gå ind på Humus kanal. Der er en video, hvor mig, ham og Smrita, vi spiller Survivor, som er et multiplayer... Slender, og det sidder vi og spiller, og vi bliver på helt. Vi linker det lige, når vi slutter streamen. Ja, vi flippede helt ud, og vi blev unge pækker. Det kunne også være, vi skulle linke det nu, og så kunne folk bare trykke på det, og så bare pause den. Altså pause videoen. Måske. Gør vi bare. Så. I kan få den her. I kan få den her!
Åh, hvorfor skal det altid nu når vi er oppe på 100, og så faldt den ned? Hvorfor er I så onde imod os derude? Udråbstegn IP. What? Udråbstegn IP. Nej, den kan være IP åbenbart. Wow, fuck, den er stor! Ja, den der. Rideren kan vi slå den ihjel. Ah! Det er du tænkt for, den træffer. Den skadede sig selv. Vi har egentlig mega mange apricorns. Hey, Onyx der igen. Åh, oh, Onyx, hvad er det, vil den? Anden ikke. Ah! Ah! Level 6, åh, oh, fuck. Den står... Ah! Hvad sker der for den? Den brugte harden. What the fuck, den bruger harden hele tiden. Den bliver ved med at bruge harden! Den er dum! Nej! Jeg slår den ihjel! Hvorfor fangede du den ikke? 26, 27, jeg fik de to level af det der. Hvorfor fangede du den ikke? Jeg gad ikke have den. Ej, jeg ville egentlig gerne have haft den. Det kunne være ret sejt at have sådan en kæmpe Onyx. Måske skulle jeg have gjort det. Men hvis den var dum nok til kun at bruge et angreb, der giver den defense hele tiden, så må der være andre, der gør det. What? Ja. Det er der Pokémon, og de flygter, det giver ingen mening. Ja, de flygter sådan, nej, det tror jeg ikke. Ej, hvad vil jeg helt... Jeg glæder mig til at få Blastoise. Det kommer til at være nice. Skal jeg trolle Husum? Jamen, hvordan skal jeg gøre det? Hvordan troller jeg ham? Synes jeg, du gør nok i forvejen. Hvorfor? Hvordan? Det ærgerlige er, at det kunne være mega nice, hvis nu du kastede en Pokémon ud efter at få kæmpe mod en vild en, ikke? Og jeg så bare lige... Du ikke misser, så kunne jeg kaste en Pokémon ind mod dig, og så smadrede det en. Men det kan man ikke. Man kan ikke være ond på den måde. Åh, den der Numel der. Nå, den tror jeg ikke, I kan. Det var lige ved at smadre mig. Jeg kan one-shot den. Der er helt mange fire Pokémon, så jeg har mega meget fordel. Næste, du skal bare have en Gyarados. Så hvorfor du Robin med din livestream? Åh, for mange tak for lort, mand. Det er faktisk min kanal, og I ved det. Det er mig, der er en sej. Ikke også? Jeg bliver ked af det. Jeg græder faktisk lige nu. Fag it alert. Pushy alert. Otto nu. Det var den, der skrev. Ja, men vi falder ned hele tiden med det samme, lige efter det sådan en totalt irriterende, men sådan en I come up, fuck ja. Yeah. Solrock, dø med dig! Så bare lad mig holde øje med det nu. Ja, dø med dig, dø. Du kan altid bare tjekke det efter livestream nu. Ja, jeg kan tjekke, der er en statistik med, hvad det er maksimalt, man var oppe på, så. Fucking, der er ingen grund til at begynde at gå og sådan noget, vi kan se det. Selvom jeg tror også bare, det er fordi, den fucker op. Ja, så minuserne er bare for minus. Jeg, nu er jeg så begynder den bare at fjerne og tilføje og sådan noget, jeg ved ikke lige, hvorfor den gør det. Hey, jeg skal lige se i Viking, hvordan det er, men der, du kan nemlig ride på en Pokémon. Jeg drager ud på livets vej. Da, jeg har et enkelt mål. Nej, hvorfor fucker jeg ikke? Hvis du har en Onyx, kan du ride på den? Kan du? Ja! Og så er en Gyarados, kan du også? Og en Blastoise, kan du ride på! Yes! Kan man på Pidgeotto? Pidgeot, hvis du får den udviklet. Oh my god, og den flyver. Skal jeg ikke først fly? Ja, du flyver ligesom om du er creative nærmest. Flying is similar to creative mode. Skal man først finde spillet eller noget? Highly recommended the Archops and Pidgeot. Så du, det er level 36, du udvikler din Pidgeot Odo, så. Der er 10 levels til, mand. Der kommer nogen ind til Robin. Jeg kan ikke se det, men jeg kan høre det. I kan se det. Der er et stykke is, jeg må få, hvis det er, hvis jeg vil have. Det, måske skal jeg gå ned og hente det, det kunne være nice. Det kan jeg godt bruge. Skal jeg underholde mens? Ja. Så æder jeg bare is. Så er jeg bare sådan, like, fuck, jeg er fucking shit, jeg drikker. Så vil jeg bare sætte og kommentere på den her kamp. Åh, oh, man skal højreklikke på bunden af det der apricorn træ for at gøre det. For at tage den af. Okay. Åh, oh, det giver mere mening. Og hvad med den der black apricorn? Har du sået den? Eller sådan noget? Charmander's evolving! Åh, oh, så du får en udvikling nu, hva'? Ja, du har glemt, hvad den hedder udvikling, har du ikke?
Den hedder Charmeleon. Det var bedre. Jeg kan godt, sådan noget der. Jeg har spillet X og Y, der havde jeg Sorita'ing. Jeg er nødt til at vide det. Der er også en Camerupt. Der er en Clefairy. En Camerupt. Den kan man også ride på. Fuck, den er højt level. Milk tank! You're going down! Nej, jeg fandt... Kom nu, vågn op, Pokémon! You're not dead, dead! Gæt, hvem der lige smadrer Milk Tank. Det skulle bare ske. Okay. Men kan... Men sammen kommer det ved 36, og kan jeg så instant fly på den? Det tror jeg. Det ligner det. Det ligner bare, at du kan kaste den, så kan du gå op på den. Jeg fangte den ikke. Skal jeg ikke endnu? Du er en lille nuttet romkugle. Oven. Så! Fang, jeg er ikke en romkugle. Fang. Der er en, der bad mig om at sige, du skulle være en lille nuttet romkugle. Fang. Ja! Yes! Jeg fik en 41. What? Ja, jeg har lige fanget en 41 Camerupt. Ja, man kan ride på den! Woohoo! Går det hurtigt? Oh shit, det er nice. Går det hurtigt? Oh my god, man styrer med WASD på den. Er det ikke normalt? Ja. Og den har sådan mega meget liv, når man løber rundt med den. Fuck, hvor nice. Det er lidt sweet. Jamen, jeg har ikke noget at ride på. Frækt. Men du får snart en Pidgeot, hvor du kan flyve rundt, som om du er survive, eller om du er creative. Og hvad så? Ja, og hvad så? Og hvad så? Du var sådan totalt deprimeret. Hvad så? Okay, hvor var de trænere der? Der er en træner lige uden for huset. Hvor er han? Han går uden for huset og færber. Nej, han gør, ja. Jo, han gør. Nej. Har du ikke set ham? Han står og færber. Hvor er færberen? Lige uden for huset. Nej. Jo, han gør. Nej. Du. Det siger den altid, når man. Hvor er han? Han var der lige der. Lige herud. Nej. Nå, han er væk. Prøv så. Fuck, den er grandes. Lad os se. Woo! Kæft, du er højt op. Woo! Er du også højt op på din egen skærm? Ja, jeg er pisse højt op. Jeg er højere end huset. Hvad fuck laver han? Du er ikke en vanddyr. Woo! Fuck, det er nice, Pokémon. Jeg glæder mig til at få min Pidgeotto. Jeg vil helt vildt også gerne have sådan en. Der er en Pidgeotto her også. Kan lige på sådan den lavede 22. 22? Ej, det er lidt for lidt. Det gider jeg sgu ikke træne hele vejen op. Jeg vil hellere bare finde i højere level, så fange den. Bare sådan en dogen røv. kom nu, man. I won 1-2! Jeg tager ud på livet, tager jeg. Da-da-da-da, jeg har et mål. Pokémon, boller jeg. Hvad er det? Min vilje er stål. Din vilje er stål. Den vil rejse ud i dem. Nej! Der blev en slem. Man kunne godt have gjort den værre ved. Ja. er det et highlight, det der? Sidde overalt. Ej, ja. Den vil frede. En Pichu! Nej, den er allerede i kamp! Jeg vil have den! I fregatten. Jeg kan køre hele natten. Nej! Kom nu! Fang den! Jeg vil have Pichu! Giv os Pokémon en nickname. Hvordan gør man det? Jeg vil have den der Pichu! Så kan jeg få en Pikachu! You're dead! Jeg vil have min Pikachu. Don't even think about it, yo! Jeg er ked af det! Min hånd gør det i mund. Min hånd gør det i mund. Min hånd gør det. Nej, men det er min lillefinger, den giver kramp. Kramp. Altså, må du ikke fab så meget. hvad er det, min lillefinger gør? Hånden gør ondt. Ser du min lillefinger? Ja. Det er det der specielle greb. Nej. Sick. Nej. Why are you like that? I don't know. You're like a little girl in 5th grade. What? How am I like that? How are you not like that? How now I'm like that? Kæft, jeg kan godt finde den cherry start, der jeg fandt sidst.
Åh, kom nu, Jimmy. Nå, det er, du får jo en. Den kan man også flyve på. Hvad? Den kan du også flyve på. Det er faktisk næsten så fedt ud. Oh, en Farfetch'd! Ah, der er den, den kan du ikke flyve på. Nej, det kan du sgu ikke gerne. Hey, hvad er det? En kæmpe Alakazam? Nice. Alakazam! Alakazam! Jeg fuck level er den. Hvad level er du, Alakazam? Og det er en kadabra. Level 22. You go in my ball. Get in my ball! Get in my ball! What the fuck? Hvad var det for en lyd? Var det mig, der fik noget? Det er en arbok. Get in my ball! So fight ball, go! Capture that shit! Blup, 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 blup. Awww. Ah, det er nederen. Huh? Nej! Hvad skete der? Jeg kom til at dræbe den. Jeg er lige kommet så langt væk. Og så møder jeg en træner, som har en War Turtle level 32. Og nu smadrer han mig. Hvad? Hvor fandt du ham? Lad være. Du skal ikke tilbage herhen, der er alt for langt herfra end hen til basen. Nå, du vil gerne udnytte mig som TP-ting. The fuck you. Don't do that. I don't like that. What? What's wrong? Charmander! Eller Charmeleon smadrede War Turtle! Lol. Jeg har Dragon Rage, som nærmest one-hitter det. Dragon Rage skader altid 40, så lige nu er det mega godt. Jeg kan smadre dig, Robin. Nej, det kan du ikke. Åh, det kan jeg. Nej, det kan du godt. Det kan vi prøve. Robin, jeg kan smadre dig. Vi kan prøve. Jeg kan smadre dig. Jeg kan prøve. Jeg kan smadre dig. Nej, det må du ikke. Det gør ondt. Jeg har ikke lyst til at blive smadret. Fuck dig af med bare leveling på nu, mand. Hvad der? Hey, der er en lille dreng her. Han skal lige dø. Sådan en lille elve dreng. Han blev one-shot. Nej, Charmeleon! Hvad? Den døde. Jeg har fundet en kæmpe stor Mr. Mime. Sådan en pedo-pokémon. Sådan en, I'm gonna grab you. Der døde min pokémoner. Hej. Du fik den masse. Prøv at se den her Mr. Mime her. Nu ser du ikke gammel længere. I capture it! I will get it! Kom nu! Selvom jeg er ikke fordi... Vi har i gang længe nu. Vi har i gang 2 timer. Fuck. Ups. Ups. Ja, det er faktisk pissehyggeligt det her. Det er sådan mega fucked up spil her. Helt ærligt, lad mig nu få den der Mr. Mime. Jeg vil gerne have den Mr. Mime. Og fordi vi bare sidder og fejler helt vildt begge to. Jeg har 2 af de der black apricons. Du skal plante dem. Du, du skal bruge 2 black og 1 gul for at lave 2 master balls, vist. Er det ikke master balls? Ultra balls. Er det med der meget større chance for at fange noget med? Ja. Så de er ret nice. Dem. Jeg vil rejse ud i det på. Jeg har fundet Charmander, der er vild. Go, vild Charmander. Nej, please ikke sige, den kæmper mod noget. Charmander? Ja, jeg har fundet en vild Charmander. Why you want that? Jeg vil da gerne have. Nej, den kæmper allerede med noget. Den kæmper mod en Clefairy. De bliver så... Nej, jeg vil have den. Jeg vil have den. Jeg vil have den, Dias. Jeg græder nu. Men se mig, jeg græder. Jeg er pisket af det. Yeah! Hvem er den her Mr. Mime? Mr. Moom. Den er fandme scary at se på. Mr. Mime? Ja. Ah. You can't capture Pokemon that you're already own. Jeg har fået en Pokemon sådan noget. Har du det? Nå, det der, det var i starten der. En level 48 Butterfree! Oh my god, that reaction. Eller hvad? Jamen, han smadrer mig jo. Kan jeg løbe? Kan jeg løbe? Please. Nej! Jeg smadrede den. What? Ja, det den, var den ikke en Butterfree? Jo. Ja, den græstype. Eller den bug-type, den er svær over for dig. Den er svær over for dig. Ja. Hvad? That's no fair! What? It's raping me! Frækt. Go
kom så! Capture that pinata! Give it up! Give it up! Give it up! Give me baby, that! Give it up! Give me that pinata! Nå, okay, den kom så ikke rigtigt. Piss os. Robin? Ja? Du har smadret healing, der var herhenne. Nej, hej. Jo, du har. Nej. Jo, du har. Nå, det er dem, jeg stjal. Du kunne ikke stjæle healing tingen. Jo, jeg smadrede den, så fik jeg aluminium. Jamen nu skal jeg jo gå hele vejen tilbage. I'm sorry. Det er sgu også. I'm so sorry. Kom nu, fuck nej, jeg vil have den her Pidgeotto. Kan jeg få nogle flere Pokeballs? Ja, du skal lave nogle. Hvorfor? Du kan se recepterne inde i Viking. Jamen. Det tager tid at lave, helt ærligt. Du skal bare cook nogle apricorns. Du er en B. Nej, jeg er ikke nogen B. Jeg er ikke nogen B. Du er en B. Du er en B. Du er en pu-B. Mr. Mime! Oh my god, jeg har en Mr. Mime, som står ind i hovedet på mig. Prøv lige at se, jeg står med hovedet op i... Jeg står med hovedet op i røven på en Pokémon! Nej, det har jeg ikke længere. Jo. Hvis du højre klikker på Pokémon... Der er en, der skriver Humus i nuttet. Hold op. Hold! Jeg bliver flov nu! Ja, jeg kan ikke tjene! Hvad har du? Jeg fik en Pidgeotto. Hvad level? 26. Ja, 29. Tager du pis på mig? Nej, gør jeg. Tager du pis på mig? Ja, måske. Hvorfor kun måske? Hey. Ha! Hvad? Jeg gik mod level 36 igen. Bare hen til den kaste mig Pokémon på bold på den. Der, take this! Hvis jeg faktisk vinder den kamp her. Vinder den her kamp her! Lige i to sekunder. Jeg henter lige det der is der. Nam. I fucking get it! Damn! Ho ho! Jeg skal lige åbne chatten igen. Sådan! Hej så folkens. Og velkommen til Husum. Pixel One Solo Expedition. Indtil Robin kommer tilbage. Part 1. Jeg skal nok kommentere på alt hvad jeg laver. Udover at gå. Det er fucking røvsygt. Jeg kan ikke... Kan jeg flyve på min Pidgeotto? Nej, den skal først udvikles, tror jeg. Det tror jeg den skal. Jeg har ikke dame på, nej. Pidgeotto. Alene i tid med Husum. Okay, jeg fighter mod en headbutt lige. Jeg trykker fight. Jeg trykker på Dragon Rage. Og jeg skader den. Over hele Lillands HP. Vi gør det igen. Den skadede ikke mig noget. Jeg gør det igen. Jeg venter. Jeg nakkede den. Jeg er stadig level 26. Jeg er episk. Yeah. Okay, så kan vi snakke normalt stemme igen. Nu helt ærlig. Hudum, I love you. Hudum. Ask Robin og Humus. Det ved jeg ikke. All the most jelly beans. Og hvad vil du lige snakke om? Folk spurgte om vi kan lave en Ask Robin og Humus. Hvis vi skal sammen på et tidspunkt, så kunne vi vel godt. Kan man vel. Det er en mulighed. It's a possibility. Og jeg har... Balls. Chokonoka. Chokonoka. Nam for engelsk. Ej. Hvor længe vi har været i gang? 2 timer. Ja, yeah, fuck. Vi fortsætter en halv time mere mindst. Men så det her, jeg skulle være en douchebag og bare sådan dele episoden op i... Så vi kan faktisk bare blive ved virkelig længe, så kan du bare dele dem op. Jamen jeg deler den også op den her, for den er for lang til en episode. Ad. Ja, ikke? Ad. Er den for lang? Mhm. Synes du det? Ja. Og så kan vi godt lige blive ved en halv time mere, så kan de bare halvanden time mere jo, ikke? Ja.
Altså, hvis vi begynder en time med, så kan de bare halvanden time være. Ah. Oh shit. I don't tør that. Don't tør what? I don't tør that. Jeg skal, det er også fordi, jeg lige har fået en hvad det hedder, et pillow speaker. Så so I just don't can it right now. Hvad her? Jeg laver great balls. I'm a great ball. Dun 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 dun. Hvad fanden er det med Axel F at gøre, eller Crazy Frog, eller hvad? Prøv at høre, det er ikke fair. Du går og tager alle de der apricorns, så skal jeg selv lave balls. Jamen, jeg laver også balls. Ikke til mig. Du får da nogen med mig nogle gange. Nej, du gør jeg. Nå, men du er da givet nogen. Der er faktisk nogen, der er faktisk godt. Ja, det er så længe siden. Nå. Jeg har ikke lavet så mange. Nu laver jeg altså lige 18 styks. You're the baddest man. No, I am Batman! Oh yeah! El. Du er en Batman. Men det er så også meget at lave alle arbejdet med at lave de her bowlballs. Det er da simpelthen aldrig hjemme. Vi skal lige gentænke det her forhold her, fordi det er meget at lave alle arbejdet. Åh, det lyder klamt. Du skal se mit ansigt der. Er for noget? Ikke noget. Ej, men det går altså bare ikke. Jeg vil skilles. El. Ja. Jeg finder bare mit eget Pokémon hjem. What? Ja. Dit eget Pokémon hjem? Ja. Hvad fanden er det? Hvad fanden er det? Må jeg ikke? Jinx! Åh. Ed. Jeg har 18 Great Balls. Åh, der er du ikke. Nej, fordi du... nej. Du stjæler dem alle sammen. Nej, gør jeg. Jo, du gør. Hold op. Jeg spiser ikke sådan noget alligevel. Gør du ikke? Ikke rigtigt. Ikke? Det er godt. Hver eneste gang. Det lyder fucking mærkeligt. Hver eneste gang jeg spiser noget sådan noget usundt. Ikke? Ikke drikker. Bare spiser noget usundt. Så føler jeg bare at jeg tager en million kilo på, at det her er dårligt med. Oh. For jeg er virkelig dårligt med mig selv. Ja, okay. Sådan er ikke, så er man ikke så, er ikke så meget glæde i at sidde og spise det. Nej. Jo, altså. Jeg kan godt sidde og nyde det og sådan noget, men så får jeg kvalme først, bagefter. Og så får jeg det her dårligt over, jeg også spiser det. Så det er ikke så smart. Jeg er sådan rigtig douche over for mig selv. Jeg kan aldrig sige nej til is. Hvorfor one-hitter du mig nu? Din lord. Din ja, lord. Jeg sagde det. Din lord. Lord, unge. Din lord. Jeg får sikkert ikke engang lov til at flygte. Nej, fuck dig. Hej Robin. Min dig er i position. Ha! Prøv at se, Onyx er her! Hvor? Nej, må jeg ikke godt få den. Jeg har ikke noget at ride på. Vil du ride på en Onyx, hvis du ikke kan fange den? Hold op. Prøv lige. Så! Jeg har en Pokéball, jeg kaster mod den! Ha! Jeg kan så dø! Blev fanget i bitch! Det mener du ikke, hva'? Jeg fanger den ikke. Du er en douche. Jeg har bare kastet en Pokéball på den, bare for sjov. Du er en douche. Åh, den kom fri. Du er en douche. Nej, den blev ikke fanget. Det var forsøg. Don't be that angry at me. Du er en douche. Undskyld. Var jeg godt på en Great Ball? En Great Ball, ja. Ice cream. I came in like a great ball. Robin, you came in like a great ball. Ja. Where are you? Jeg er inde i huset. Inde i huset? Du kan selv være et hul. Hvad? Giv mig. Nå, men lidt demanding der, hva'? Farvel. That wasn't even fair. For hvis man kan ikke ride på en Pidgeotto, den skal udvikle sig. Så inden den udvikler sig, kan du ikke ride på den. Onyx, jeg vælger dig! Har du fanget den? Nej. Nå, okay, fuck.
Men det gør jeg. Kom så. What the fucking PDO, du skulle da være... Fange du den? Nå, du vil have fange den. I guess. Tis. Det er den gæld. Hvad level er den overhovedet? 33. Oh. It's the highest level, bitch. Sådan der. Nu tror jeg fandme godt, jeg kan få den. Det er faktisk rimelig spændende, det her spil. Mm-hmm. Man bliver hurtigt bit af det, synes jeg. Det værste er, vi er lige nu, har vi bare gået rundt det samme område hele tiden. Mm. Og, nej, lige ved at sige, jeg har fundet en Charmeleon, men... Vi skal snart drage ud på lige hvad vej. Fangen! Ah, øv. Ja! Olix! Så du har sådan en kæmpe en nu? Ja. Jeg har en kæmpe en. Ja, en kæmpe slange. Ja. Lav en livestream måned. Gå væk, grimme pokeballs. Det er sej. En af dem er grøn. Så nu er det pænt. Nu er det pænt, pokeballs. Grøn er en pæn farve. Ja. Oh. Du er en grøn. Nej, jeg er ikke en grøn. Du er en Robin. Grøn. Jeg er en Robin. Kom nu! Jeg vil have en Pidgeot, inden vi slutter for i dag. Hvorfor er det, når man dræber en Pidgeotto, at den smider fjerde altid? Sådan lidt bizarrt, du slår bare pummeren ihjel. Hvordan rider man på ting? Højreklikker på den. Når den er ude. Send den ud, så højreklikker på den. Oh, fuck, jeg højt op, mand! Oh my god, hvad? Hvordan fuck? Det der ser bare så dumt ud. Du skal lige komme hen til mig, så skriver du det. Åh, oh, der er Koilama! Der er Koilama. Ej, for helvede, når jeg hopper af den, ikke? Det går bare mega næs. Ja, du er mega sindssygt latterlig højt op. Du er slet ikke på Pokémon. Åh, oh, der er Cyndaquils! I want that. Give me that, Cyndaquil. Den der Pokémon-træner, ham skal jeg lige smadre. Cyndaquil, gimme det. Det værste er, at det her spil, du kan finde sådan noget som Mew og sådan noget, og de er bare sindssygt rank and rare. Prøv at forestille, man fik dem. Jeg drager ud og smadrer den her træner. Jeg har et enkelt mål og smadrer den her træner. Bum bum bum, smadrer træner gør jeg. Men det lader os. Prøv at lade være med at nakke mig. Men det vil lade. 42. Okay, han er lidt svær. Ej, det er han ikke. Ej, det er død, ja. Go Onix! Jeg ved altså, jeg kan ikke damage den her Cyndaquil, så jeg bare nødt til at kaste Pokeball på den og håbe det bedste. Rock throw! Kill that! Yeah! Jeg smadrede det, eller hvad? Men det var ikke Onix, der skulle have XP'en, så det er fuldstændig ligegyldigt. Jeg er ligeglad med Onix, nu har jeg Onix. Nu kan jeg lige så godt smide ham ud. What? Jamen nu har jeg det her achievement, jeg har fanget ham, ikke? Der... What? Så nu vil du ikke længere have ham? Fuck, de trollers! Jamen de sidder... Jeg så det godt, det der med, at der var 1000, der fyldte med. Så sad og skrev... Der er en, der skrev... Hey alfam, prøv at skrive 1000, så de tror det. Nej, fucking, det går ikke. Vi kan se, hvor mange der er. We can see it! Vi har øjne? Nej, vi har... Har vi så? Næser. Jeg har en næse der, hvor mine øjne skulle være. Hvad level er han? Hey, level 3, 29. Godt level han har. Hvem? Ham her, ham her træneren. Er der en træner? Ja. Hvem ham der 43, der jeg lige var imod? Han skulle også godt level. Han er en Fero. Jeg smadrer ham der. Og så Pidgeotto, du skal udvikle dig, så jeg kan flyve på dig. Så jeg kan udnytte dig til det maksimale. Han har kun Spearows, what the fuck. Han har ikke andet end en flyvepokémon. Åh, den er nice, den der. Magma. Magma er nice. Magma, jeg vil have dig. Og det gider jeg faktisk ikke. Jeg har for mange lille pokémoner. Fuck, jeg sendte dig lige ud, det var dumt. Diglet. Go War Turtle. Fuck it up. Hvornår vi har fødselsdag den 16. marts? 26. juni. Det er sådan en, der sådan prøver sådan totalt sådan identitetstyveri-spørgsmål. Hvornår har du fødselsdag?
Hvad er de der sidste fire cifre der, du ved, i det der nummer der? Sådan. Bare det værste er, at du ikke kan bruge det til noget mere sådan rigtigt. Det værste er stadig folk, der faktisk bruger det der jo. Det er så åndssvagt, at folk bruger CPR-nummer. Der er jo ikke noget, der er ikke noget sikkert i at bruge CPR-nummer overhovedet. Det er bare sådan totalt dumt. Mm. Især fordi det er ikke engang svært at finde ud af, hvad folk synes, hvad nummer er. Det skal jeg ikke snakke for dig om. Det kan man. Hvorfor er det ting lyser og blinker og sådan noget? I don't get it. What? Var du i gang med heal? Mig? Din Pokéball slår og ruller rundt på den der heal ting. What? Jeg er langt fra hjemme. Jeg prøvede på at gå til starten, der var her mange trænere derovre. Oh. Nå, er der også et Pokémon-træner der? Jamen, det har du ligesom ripped, så... Undskyld. Så det er faktisk fuldstændig ligegyldigt. Det var meget undskyld. Det gør noget. Jeg kunne ikke lade være. Min tyveriske instinkter sagde, at jeg skulle gøre det. Jeg tror, vi slutter om kvarter eller sådan noget, så tror jeg, det passer med dine episoder. Jeg vil have en Pidgeotto. En Pidgeot først. Jeg vil flyve. Jeg vil flyve! Jeg vil flyve ud i det blå. Skide overalt. Oh my god, jeg kan ikke fange den Vulpix. Jeg lider overalt. Skider overalt. Bum bum bum. Nedgravet lort, det finder jeg og gad. Jeg kan ikke lide, hvor dårlig min humor er. Where the fuck is to defeat a Magikarp for the raw fish? Det giver mening. Dræb den. Magikarp. Åh, hvor kunne være nice at have en Gyarados. Det kunne være en Gyarados. Det var en fantastisk sted også. Jeg kan altid Gyarados. Gyarados, Gyarados, Gyarados. Leather or earth. Jeg vil træne Dillermon. Man. Det er bare Dillermon. Det er noget, jeg har valgt. Dillermon, vi skal fra... Hvordan har du tænkt at komme tilbage nu? Jeg kender koordinaterne. Okay. Det eneste er det også fordi, at områderne de er forskellige. For eksempel i et isområde, der er nok mere ispokémoner. Her er en Fluffy. Du kan selv være Fluffy. Den hedder noget af en Fluffy. Det er en Fluffy. Fly, fla, Fluffy. Ej, det er Snappy, du mener. Jeg ved det. Og en Marowak. I better wanna, I better wanna. You better be bad. You better be bad. You better be bad. Oh, where are you going? Altså, jeg synes faktisk, at C-tallet holder sig rimelig stabilt. Mhm. Det er rimelig god. Det er rimelig god ejer, folkens. Det er faktisk ret nice, at vi har været højt op lige siden vi startede, og sådan lidt nice. Jeg finder kun sorte berries lige nu. Jeg har lige fået en 4. Jamen, har du plantet nogen derhjemme overhovedet? Ja, jeg har plantet 2. Åh, oh, godt. Åh, oh, der var en mere. Nu har jeg fået en 5. Jamen, er det lige nice, vi kan lave ultra balls med dem? Hvad fuck sker der for musik, der er lige nu? Jeg ved ikke, om du kan høre det samme, som jeg gør med musikken. Jeg har sprudt helt ned for musikken. Ah, okay, så kan du ikke. Musikken er mega underlig. Og jeg vil træne dig. Dilla. Man. Det er noget, du har valgt. Det er noget, vi har valgt. Drop the bass. Oh my god, jeg har fundet et sted, du har gået forbi, for der var en sort blomst. Hey, en Drowsy! Det er den, der udvikler sig til Pedo-Pokémon. Pedo? Ja. Hypno. Den kidnapper små børn. Det lyder saben ikke for lækkert. Men det gør den. Gør den det? Ja. Det er del af Pokémon-lore. At en Hypno, den fanger... Den lokker små Pokémon'er til... At den... Små Pokémon'er. Den lokker små børn til sig. Og hypnotiserer dem. Og en Drowsy, den æder folks drømme, så de får meget. Det er en nice univers-Pokémon, er ikke?
æder folk strømme. Ja, ja. Så får man meget. Så æder den op psykisk. Ja, den æder psykisk op. Den gør de... Den fucker der en hjerne op og sådan noget. Radio 100 alene i ører. Fuck, det kilder! How does it tickle? Fordi jeg stadig har skruet helt op for min bas. Radio 100 alene i ører. Det er fucking ubehageligt. Hvorfor begyndte vi at sige det shit? Jeg ved det ikke. Radio 200 lige ind i øret, du. Det er lige ind i øret. I don't know, hvordan kom jeg ind på det? Radio 100. Radio 305. Okay. Jeg kan bare ringe lige nu, what the fuck? Radio 3575. Radio over alle radioer. Radio. Radio, den kører nat og dag. Hey, en flygun! Oh, nice! Kan den flyve? Det ved jeg ikke, men det er en kæmpestor Pokémon, den er helt vildt nice. Hvorfor hedder den så Flygon? Den hedder en Flygon. Oh, gimme that! Den ser nice ud! Gimme! Oh shit, den level 49. Don't gimme that. That's too much. I can't survive that. Oh, der er Sandiles! Små sanddiller. Nej, altså ikke på den måde. Ikke på den måde. Fucking dirty bitch, man. Dirty minded. Talk dirty to me. Optaget til klokken 24. Ej, det tror jeg lige ikke. Nej, det gør vi ikke. Det kan jeg godt sige allerede nu. Det kommer vi ikke til. Det er alt for lang tid. Åh, ørken er mega god for mig. Alle Pokémon er svære over for vand nærmest. Prøv lige at lægge mærke til, at det er en fredag, og jeg er faktisk overhovedet ikke træt endnu. Det er lidt sjovt. Alle de andre gange, der skulle jeg have drukket kaffe eller sådan noget andet. Ja. For en gang skyld, hey. It's achievement. Achievement for me. Yes. Nu skriver folk bare alle med radio nu. Hvorfor gør I det? Hvorfor er der så mange, der følger med endnu? Vi er jo ikke særlig interessante. Vi er jo pis kedelige. Vi sidder bare og spiller Pixelmon. Pixelmon. Ja. Åh, min... Okay, nu sker der noget spændende, folkens. Åh, en Magma! Give me that magma, give me that magma. Oh shit, den er vel 43. Give me that magma. Jeg synger bass. Hvad? Du synger bass. Kæft med det der. Vi har aldrig fået lavet highlights af sidste ticket, selvom vi havde nogle gode tidspunkter, vi skulle have brugt. Det glemte vi. Highlights af ticket. Nå ja, jeg tænker bare på, hvad det her er. Jeg fanger en lille magma, level 43. Så, fang den. Nej, du må ikke gå. Den døde, min Pokémon. Robin? Ja? Jeg finder her mange Waterstone shards lige nu. Nice. Så kan vi fange Eevee. Okay, dem gider jeg ikke engang hook. Det eneste man skal gøre, det er at sejle ud på havet, så lyser de nede på bunden af havet. Bare gør det om natten, så er de nemme at finde. Så der er helt vildt mange af dem. Der er her mange. Det er ikke noget sjældent. Jeg er 16. Bodil indtagning. 16. Prepare your body for Bodil. Bodil, you know. Squawk, Bodil! Ja, yeah, jeg fucking væk mig! Tillykke med ingenting. I level 43. Dit liv er nu completed ingenting. Hvorfor er du så ond imod mig? Hvorfor er jeg... Okay, hvorfor? Jeg blev meget forstyrret af noget, som jeg skrev i chatten. Hvad var det? Bodiller. Bodiller. Har jeg overvejet en ting? Den første hed åbenbart Allan. Og den anden hedder Bodil. Allan. Nu ja. Kommer Allan! Allan tog Danmark med storm. You know. Ligesom i Vilma Gardens. Ja. Ja. Det er fandme godt. Folk bliver bare pisse. Det var fandme sjovt at se, hvor mange der bare raged totalt over, at han var med. Så folk var også like, ah, det ødelægger hele Danmark og sådan noget. Sådan, ej, helt ærligt, come on. Det er fucking det er vildt med dans. Det kan altså ikke være enden af ens verden, at han og Demsen var så med. Fuck er det?
Åh, det er sådan en der. Hey, en piplop! Det er en start på mig. Giv mig. Nej! Det er så fri sidste øjeblik. Nej. Hvorfor skal det tage så lang tid, før den har lavet det der blip? Hvorfor kan det bare... Men det der med, men det sjove er, siden den første Allan, det er en dreng, og den anden hedder Bodil, det er en pige. Har du set det der med, at indvandrer... Hva? Har du set det der med, at indvandrer, de har brokket sig over den her Bodil, når den kommer ned fra de varmere lande? Åh, hold i kæft. Det er de vil have, den skulle hedde, hvad fanden var det? Jeg tror, det var Hassan eller sådan noget. Det vil de have, den skulle hedde, bare fordi den kommer dernede fra. Det giver ikke nogen mening. De fik flere tusind klager. Men det giver jo ikke nogen mening, fordi det var A, B. Så skal du kalde den, så skal du ikke kalde den Hassan, så skal du kalde den noget andet. Hvad er et uddannet navn med B? C, mener du? Nej, det var B, den her gang. Jamen, det jeg tænker lidt, det er, siden den første var Allan, og den anden er Bodil, så er det dreng, pige. Skal den næste så være en dreng igen, og så skal det være en pige igen, bare fordi vi ikke skal være sexist? Det tror jeg. Ja, altså det der typiske med sådan, at folk, der brokker os over, det er en pølsemand. Jamen, who cares, der er det altid hedder, og det kan være lige meget. I don't get it. Sådan noget forstår jeg bare. Kommer jeg aldrig til at forstå, hvorfor folk brokker sig så meget over. Ja, sådan er verden. Deal with it. Jeg har snakket flere pokeballs, hvis jeg har spildt mig det samme. Du har snakket flere kugler i dit liv. Ja. Yeah. What do, where are you? Oh shit, du gik langt væk. Åh, oh, når no, du er gået langt væk! Ja. Hvad har du tænkt dig at gøre? Det er alt for langt væk! Så TP til koordinater, det kan du godt finde ud af. Åh, oh, godt, jeg kender koordinatet i hovedet. Men prøv at lægge mærke til på bunden af det hav her. Det lyser bare over det hele bunden, dem der. Jeg er tilbage væk lige nu. Jeg er lige tilbage til tilbage, fordi jeg skal lige hele. Jeg når aldrig at få min Pokémon. Jeg elsker Bodil, jeg fik en ny trampolin. What? Nej, det var inden for min min spansk klasse, der sagde det i dag. Nå, så længe der er landet inde hos ham, eller sådan noget? Ja. Så er bare forældre med en ny trampolin, sådan. Tak, Bodil. Sådan kan man også se på det. Vi stopper snart. Livestream har været ret længe efterhånden. Det er ikke fordi, man er træt, men vi kan ikke lave uendelig lange livestreams. Nej. Det er ikke godt. Vi skal også uploade det. Det er det, der er problemet. Åh, yeah. Åh, jamen, det er ikke så stort problem, fordi det bliver faktisk ikke så store selve videofilerne. Everybody, yeah. Eat somebody. Prøv at se chatten. Reklam! Jeg trykker slet ikke på den knap for sjov. Gjorde du? Ja. Are you taking the piss? Bare for at pisse folk af. Sådan like, jeg kan trykke på den knap, så får jeg reklamer. Det er sjovt. Velkommen tilbage. Velkommen tilbage til jer. Ved du hvad, jeg kan også bare være mega ond. Man kan, du kan vælge, du skal sådan 2,5 minutters reklame og sådan like. Prøv lige, hvor ondt man lige er, hvis man gør det. Folk har et blok. Ja, det ved jeg godt. Fuck jer. I modsætning til mange andre, der streamer på Twitch, får jeg faktisk penge for det. Som der faktisk ikke er en skid værd. Det er næsten ingenting. Du får like nada. Virkelig ingenting. I kunne høre i den tidligere livestream i dag, at... Jeg tror virkelig, hvis du skal begynde at tjene masser af penge på Twitch, så skal du stream 24/7. At stream sådan en gang her imellem, det giver der ikke dem, der får, der er også dem, der får 40.000 seere og sådan noget. Ja, det er jo du skal have rigtig mange seere, og du skal gøre stream tit, hvis du skal tjene penge. Sådan seriøse penge på Twitch, og så får du ikke skid. Dill, mere dill, tror jeg. Er det ikke? Det er det der dill, som man propper på mad. Som en krydderi. Det lyder ikke godt. Jeg har fundet Magic Arps udvikling. Har du fundet en gyrat også? Ja. Oh nice, de er til at skrue. Jeg har fundet en træner! Kom så, træner. Gimme. Yes, du er level 29, du dør nu.
Åh, du har en PDR dog. I'm gonna aquatard it. I'm gonna fuck it up. Allan, lige i øre. Åh, oh, fuck dig, Robin. Jeg går snart. Ah, come on, man. Du må lige slappe af. Den har nok ikke lige ødelagt din dag. What? Hvordan kan det lade sig gøre, at en Pokémon i træner flygter? Husk, om du nuttede. Åh, lad være. Åh, stop it, you. Lad være. Why don't say it to me? Åh, man kan blive ved med at kæmpe på den samme træner. Oh my god, så kan du bare teste den. Eller... Så kan du skylde bare power level helt vildt. Tror jeg. Wow, hvad fanden er det? Hvad? Åh, det er bare en rift. Midt ud på vandet. Fuck, kan der mange, mand? Hvis der var Pokémon dernede, så kunne jeg... Måske burde jeg faktisk gå ned. Det kan være, der var sådan en dungeon. Måske. Nej, fuck it. Åh, Magma, go out! Jeg skal bare lige finde land, og så synes jeg, vi skal stoppe. Jeg har ikke fået Nej, men vi skulle da være værd. Huh? Vortal is evolving! Icy land! Hvad min mikrofon hedder? Blue Yeti. Jeg tror, den hedder Bente. Nå, jeg har ikke givet den et nickname. Hvad skal jeg kalde den? Hvad? Blastoise is evolving! Hvad? Spillet bugger, fordi jeg fik to level i samme kamp, så nu begynder min Blastoise at udvikle sig. Hæ? Hæ? Og nu mit Minecraft er stuck! Det er glitchet! Nå, nu virker det. Are you taking the piss? Jeg lander på den ø, møder level 40, dør. Og jeg kan ride på min Blastoise, kan jeg ikke? Eller, det skulle man da kunne. Så jeg skal ikke ride på min Blastoise. Det stod der, man kunne. Are you taking the piss? Åh, ja, jeg rider på en Blastoise. Yes! Nej, den sucks til at ride på. Den flygtede. Den sucks lidt. Du sucks lidt. Den er ikke så god til at ride på, men den er ret stor. Ja. Frækt. Det lyder faktisk rimelig ulækkert. Den er ikke så god til at ride på, men den er rimelig stor. Åh, kom så. Stream alligevel lige bollet. Den var sådan, nope, I skal ikke filme med. Det var den, der fortalte os, vi skal stoppe. Hey folkens, jeg ved ikke, jeg tror lige, at XSplit gav op. Den var bare, den stoppede bare med det lige pludselig, og så stod den bare stuck, og den sendte intet ud. Jeg ved ikke, om det er fordi, at den har streamet så lang tid, at den bare er like, I can't handle that. Nej. I just can't. I can't handle it. I need to, nej. Og så fuck den op. Så jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Det kunne bare ikke finde ud af. Men det er måske et meget godt sted at stoppe. Ja, så det er ikke det værste tidspunkt, det kan ske på. Fordi så passer det lidt med, at så har vi et godt tidspunkt til at stoppe for i dag. Fordi nu har vi også været i gang rigtig længe. Lad os bare sige, den ene videofil, jeg sad lige og tjekkede efter, og tænkte mig sådan, åh nej, vores videofil er væk. Men nej, den ligger her. Den er på 2 timer og 37 minutter. Det er nok det længste livestream, vi har lavet indtil videre. 2 timer, så 1 time før. Jamen, det er fordi, det var en forkert fil. Jeg var bange for, at jeg havde mistet noget af det, men det havde jeg ikke. Det var bare en forkert fil, jeg havde fundet. Så lad os bare sige, vi har lavet et rigtig lang livestream i dag. Rimelig lang livestream, så kommer der reklamer. Hvad er for noget? Folk, de brokker sig over reklamer nu. Jamen, det er jo fordi, de lige er kommet ind. Der kommer reklamer, når de kommer ind og sådan noget der. Det er ikke mig, der har sat det til den her gang her. Sådan, jeg skriver, det er vel ikke et nummer. Hvis jeg var en douchebag, bare hvis jeg havde reklamer til, så havde jeg bare slået reklamer til, så havde jeg ikke gået ud og ind af stream. Det er jo totalt dumt. Nu er det vel ikke et nummer. Men ja, folkens, jeg ved ikke hvor... det værste, jeg vil helt gerne have Pidgey Auto level up. Det er den mål næste episode. Nej. Jo. Der er McChops! De er svære over for mig. Kom nu, McChop. Nej, du er level 7 på en 12-streng. Hvor mange levels mangler du? Tore. Hold op. What? Tore. I'm gonna tomate puree you. No, you're not.
I'm gonna use tomat puree too. I'm gonna bring this. I'm gonna burn this to the ground. I don't know. I don't really know. What the fuck? Der er en... Nå, det er en mand! Jeg troede, det var en Pokémon! Der er en anden, der hedder Leo, og jeg troede, det var en... han er en fire trainer! Total jizz. Ja, det var sådan lidt, sådan et like, moment. Det var sådan totalt oh moment. Jeg vidste ikke, hvad det var. Han er en wheezing. Kæft, så fuck du. Hvor langt væk fra basen er du? Ikke ret langt væk, jeg er næsten ved siden af. Jeg gider ikke udforske mere lige nu. Ikke før jeg kan flyve. Hvad Sammy laver? I don't know lige nu. Hun ser med. Gør hun? Ja. Det gør hun altid, når vi livestreamer. Men hun kommenterer bare ikke altid. Hun har tit sådan stående i baggrunden, sådan, så hun kan lige, så hun kan høre, hvad der sker. Det er that music. Ah, det kan du gøre. Haha, jeg har 7 af de der black nogen der. The great ball, det er ultra balls. Så hvor mange ser der egentlig overhovedet med nu? 765. Jeg tror, det er stock. Jeg prøver lige op til. Det gør også, I don't know. Jo, det gør ikke så meget. Vi kom op på faktisk 800. Det er en god ny rekord, folkens. Ja, det er en god ny dejlig rekord. Hey, jeg har fået en vild Charmander. Har du det? Der er også en træner her. Giveaway, beklager. Det blev ikke det. Okay, mit Twitch er bare fucked. Jeg tror ikke, det er faktisk ikke på min ting, der fucked. Jeg tror, det er Twitch. Der var bugget op af en eller anden grund. Måske, ja. Ja, fordi hvis jeg prøver at refresh, så virker det dårligt nok. Og mit better Twitch TV virker heller ikke ordentligt. I behøver ikke engang spørge for mod, det kommer ikke til at ske. Ej, får ikke mod, det kan jeg godt glemme. Nej, min Pidgeotto død! Puss os! Poise os! Nå, men jeg kan ikke se, hvor mange der ser med lige nu, men det går nok. I wanna beat that træner. Hvilken en? Ham der er lidt 17 træner, han der. Det er ikke svært, ham tror jeg faktisk, jeg one-hitter. Ja, det gør jeg. What the fuck, jeg stiger level på det. Det er dig, der er ham der. Den der Charmander, der er her. Charmeleon. Jeg skubber den væk. Jeg smadrer dem alligevel. Hvad se. Jeg har skubbet den mega langt væk. Fuck, han har det med mange Pokémoner. Ja, ikke? Kraftedet er... Skal ikke bare blive med at smadre ham? Han er nede en træner. Jeg tror, han bliver en despawner. Der spawner nogle nye. I stedet for ham. Lige sådan i nærheden af ham. What? Nu kommer jeg mod en normal. Det er der sket før. Og jeg kan stadig ikke se, hvor mange viewers vi har lige nu. Det tror jeg slet ikke, man kan se lige nu. Jeg tror, den bugger. Bug. Gå væk, Pichotto. Jeg skal hele mine Pokémoner, før du begynder at smadre mig. Jeg skal bare finde nogle flere fighting Pokémoner, så kan jeg... Holy shit, den her gravel, den er jumbo-størrelse. Men ja, folkens. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der følger med endnu, eller om I kan se, hvor mange der ser med. Det kan være, det Twitch, der har fået et hjerteslag. Jeg kan heller ikke. Jeg tror også, Twitch har fået et hjerteslag eller sådan noget. Det kan ske. Nej, sovepulver! Hold op med det der! Lad være. Ikke sovepulver, det gider jeg ikke have. Blastoise! Hvem er det, der har indtalt stemmerne til dem? Men ja, folkens. Jeg kan godt mærke, at I ved, at vi nok går lidt dø, hvis vi bliver ved med meget længere, du ved, med et livestream. Men det har været skide hyggeligt. Ja, det var mega hyggeligt. Det var mega sjovt. Det er et fedt spil. Jeg tvivlede lidt på, at det blev sjovt. Det ved Robin også godt. Det gjorde jeg i også. I starten der tvivlede jeg meget. I det hele taget, jeg var også selv lidt i tvivl om det ville blive sådan sjovt og sådan noget, eller om det bare ville blive kedeligt, men det har været ret sjovt.
at spille. Det var det. Jeg tror også, det er noget, vi kan blive ved med i noget tid. Det er jo angst på at spille videre på en anden tidspunkt. It will take a moment before we do that again. Ja. I guess. Det gør det altid. Ja, fordi nu har vi altså en del til kanaler og sådan noget. It's a good thing. Så ja, skal vi til at runde af? Åh, men jeg er næsten en flyve-Pokémon. I'm serious. Den er ved 35. I want to fly on my Pidgeot. Vi skal slutte af med en kamp rart lige oppe i øre. Åh ja, vi skal lave en kamp til sidst. Ej, det synes jeg ikke. Jo. Nej, for du vinder den. Nej, jeg gør jeg. Jo, du gør så. Er du sikker på det? Hvad level er din Pokémon? Hvad level er din Pokémon? Hvad level er din? 29, 26, 33. Okay. Jeg har en level 3, jeg har level 43 og 41. Ja. Kan du se, det ikke er fair? Nej, pis. Jo. It's not fair. Hvornår udvikler din Charmander så? Min? Charmeleon? Ja. Jeg er faktisk lige begyndt at level videre på den nu. Så. Okay. Så tager det lidt tid, før der sker noget med den. Den er kun level 29, så. Det er mega fucked up, du kan smadre et eller andet, eller bare lige kan smadre en, nu kan vi ikke, hvad skal jeg sige? Lol, what the fuck, jeg har fundet Daniel. Daniel? Det er en ny træner, han ligner sådan en Pokémon. Jamen det er ham der! De der, de ligner Pokémon, jeg troede det var en Pokémon, så jeg tænkte sådan, what the fuck, hvad fanden er en Leo for noget? Hvad fandt du ud af det til sidst? Det var sådan en. I den her episode, der ender vi ikke med at kæmpe. Det til det tænker jeg, det gør vi ikke. Måske næste. Åh, jeg er så tæt på! Jeg vil helt vildt gerne lige nå det. Jeg mangler kun halv XP bare. Så er den udviklet. Holy shit, mand. Kan du vel godt lige nå? Ja, ikke? Det burde det godt kunne. Før vi sådan lige skal smite. Smut. Jeg er level 30 på min Charmeleon nu. Og så er der ikke snakket meget heller med den. Jeg kunne faktisk godt have haft en 036 nu, hvis jeg bare havde levelet den. Men ja. Oh, kom nu. I want... Give me please. Fuck! Det er ikke fedt, det der. Og jeg kan godt stadigvæk vide om... om hvor mange der ser med lige nu, men det kan vi ikke se. Fordi Twitch er fucked. Jeg tror, det er 300 stykker. Måske. Kom nu, Pidgeotto! Udvikel dig! Fuck, Onyx, han smadrer. Han skader faktisk rimelig meget. Især fordi det er ildpokémon, du kæmper mod, er det ikke, hvis du kæmper mod den her træner? Jo. Ja, så smadrer den mega meget, fordi det er den stærkere for det. Men, ja, fangs. Kan I se, hvor mange der er så med? Jeg kan ikke. Jeg har lige lært flying! Hvad? Ej, jeg tager pisse på det. Jeg har lært en flying spil. Nåååå. Hey, jeg har fundet en ny, endnu en af de der træner også. Smadrer mig nu bare for helvede. Jeg har mistet mine bedste Pokémoner. Tak. Flareon! What the fuck? Jeg er imod en træner. Han har level 20 Flareon. Og lige pludselig er level 21. Hæ? Midt i kampen! Ja, Pidgeotto er level 36. Ja. Blastoise, kill it. Vi er ikke 765, hvad jeg så lige informerer om, gutter. Det tror jeg ikke, vi er. Ikke efter, at den lige lavede det der fail. Mange folk, de går bare, når sådan noget sker. Ja, de er bare sådan, ja, er det færdigt? Okay. Det var da kill. Det var da en kæde slutning. Bare roligt. Når den bliver uploadet, så er jeg rimelig sikker på, at der bliver redigeret den her slutning på. Det gør der. Det er 100%. Jeg har begge filer, så. Jeg redigerer det sådan. Så er der en Geodude, der går imod mig. Level 10. Kan du flyve? Nu bliver den udviklet til en Pidgeot. Give me that. Der er 467 skriver folk. Åh ja, nu har jeg en Pidgeot. Kan du flyve? Oh yeah!
Skal vi ikke vente med at flyve sådan væk, før vi begge flyver? I am flying. Da, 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 da. Eneste, man falder sådan ned, du sådan holder space op for at komme op af. Husa. Vent der væk, til vi, til vi begge sådan kan flyve, til vi flyver væk. Jo. Det, næste episode, så kan vi begge to flyve væk. Så kan vi flyve rundt og lede efter noget, så kan man lede efter nogle rigtig sjældne nogen. Ja. Skal vi ikke bare vores primære base her, tænker jeg? Jo. Især fordi, den kan godt udvikle sig til noget stort. Især fordi vi har plantet alle apricorns. Men ja, folkens, det betyder så også, at vi desværre er ved at nå det her tidspunkt på dagen. Og lige inden vi slutter, skal vi survivors lige. Hvad for noget? Survivors. Ja, og vi kan også lige reklamere igen for episoden med survivors, vi optog ind på Humus' kanal. Jeg har sendt tre links der. Nå, okay, bare... så du har linket, jeg var lige ved at gøre det. Så I skal bare trykke på det link der, så kommer ind på Survivors, hvor det er mig og Robin Samse. Hurtigt sagt. Yes. Det kan vi klart anbefale os, ikke? Det var meget, og hvis ikke så bare det første minut, der, vi bliver virkelig buttfucked. Ja, vi bliver meget fucked. Det var meget sjovt. Det gik ikke særlig godt for os, lad os bare sige det sådan. Ja. Det var ikke så godt. Woo! Det var... Jeg tror... Jeg er i hvert fald ikke med på en livestream i morgen. Nej, det er ikke. Det er alt for tårligt. ikke efter næsten en 3 timers livestream, så er jeg ikke lige. Så skal jeg lige have lidt pause. No effort. Ja. Men ja, folkens. Ellers vil vi egentlig bare sige rigtig mange tak for alle jer, der har siddet og set med i den her episode. Og vi slog vores rekord igen. Det var super fedt. Ja, super fedt. Det skal vi altid. Vi skal altid slå vores rekord. Så det er vigtigt. Ja, der er 224 som endelig nu. Det var bare alle røg bare der. Ja. Men ellers vil vi bare sige rigtig mange tak til alle jer, der så med. Yes. Og så vil vi bare sige tak så meget. Og ja. Bye bye, hej, folkens. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Vi vinker. Vi vinker. Prøv så, hvordan vi vinker. Vink.